mødt en pige, der er rar. Hun er vegetar, så hun vil ikke have det kød, jeg har. Vi mødtes på en bar, hun virkede ellers klar. Men hun vil ikke have det kød, jeg har. Nej, hun vil ikke have pølse. Men jeg er nok lidt mere til sars. Jeg smider morgenkåben. Vil hun være mere åben for at spise min krabat, hvis min pik var lavet af salat? Ja, ja. Hvis min pik var lavet af salat. Ja, ja. Hvis min pik var lavet af salat. Hvis min pik var lavet af salat. Hvis min pik var lavet af salat. Pølser.